Fordelen ved SAP's kædeløsning er, at vi let har et overblik over hele virksomheden, lige fra butiksstyring til lagerstyring til økonomistyring. Jeg hedder Christian Lauritsen, og jeg er direktør i Designcykler. Designcykler består af en kæde af 13 butikker. Vi har hovedkontor i Odense, og ellers har vi butikker rundt i Danmark. Før der brugte vi en serverbaseret løsning, som ikke gav det rigtige overblik over vores 13 butikker. Nu er vi kommet på en cloudbaseret løsning. Fordelen ved SAP er, at vi let har et overblik over vores regnskabssystem, vores lager, vores butikssalg og alle transaktioner i det hele taget rundt i hele virksomheden. Vi har fået 100% styr på vores lager, det vil sige, at alle købsfakturer bliver indlæst digitalt og bliver godkendt ude i butikkerne, så det betyder, at alt bliver lagt på lager til de rigtige priser. Det gør også, at vi hurtigere får styr på vores købsfakturer i bogholderiet, da de bare ligger der helt automatisk og er godkendt af butikkerne. Vi har 13 butikker, hvor vi handler lidt internt også, og det fungerer let ved, at når det er overført, så bliver det samlet op en gang i måneden, og fakturer internt imellem butikkerne bliver genereret helt automatisk, således at vi let har overblik over, hvad der er blevet handlet internt, og kan få det afregnet mellem butikkerne. En af de ting, jeg godt kan lide ved SAP, det er, at vi har en kalenderfunktion, hvor vi kan sætte dagens opgaver ind til mekanikerne. Her kan de let finde arbejdskortet på den cykel, de skal lave. De kan scanne varerne på, således at vi får alle varer ud af lageret og faktureret ud til kunden. Den måde, vi bruger SAP på herude på værkstedet, det er, at når vi har en regning til kunden, så scanner vi den her kvittering her. Så taster vi bare vores varenummer ind på de ting, vi nu har skiftet på cyklen. Så vil den lave en tekstbesked til kunden, hvor der står, at reparationen er færdig og hvad prisen er. Så det fungerer rigtig godt. Ja, i SAP har vi et super godt Min Max-system. Vi har en kørsel hver nat, hvor vi i hver butik per leverandør får samlet op, hvad der mangler ude i butikkerne. Det går automatisk afsted til leverandørerne, når vi opnår fragtfrit. Eller hvis vi ønsker noget hurtigere, kan vi sørge for det også. På webshoppen har vi en integration op mod SAP, der gør, at vi kan vise lager per butik ude på en given vare. Vi har en del Clear Collect, og det gør, at når ordrene kommer ind i SAP, så kan vi med få klik fordele det ud til de butikker, der skal udlevere varen. Og det gør det nemt for vores webshop at håndtere alle ordre. Jamen, vi har arbejdet med Cloud Retail i mere end 10 år. Efterhånden som vores virksomhed er vokset, har de stadig kunne tilbyde deres systemer, som har kunne vokse sammen med os. Og med det nye SAP har vi et system, som vi kan vokse yderligere med. Hvis vi har udfordringer med systemet, det kan være et spørgsmål fra en butiksmedhjælper, det kan være, at der er en fejl, jamen så kan vi let få fat i supporten. De tager som regel telefonen første gang, man ringer, og er hurtigt til at hjælpe.